Den færøske kunstner Finnleif Mortensen havde en udstilling i Galleri St. Gertrud på Møntergade, der udstiller især færøske kunstnere. VLTV fik en snak med Finnleif gennem Skype, hvor han forklarede os om sin kunst. Finnleif Mortensen, velkommen til Vesterbro Lokal TV. Ja, tak for det. Kan du forklare lidt om dig selv? Jamen, jeg er født og opvokset på Færøerne, og jeg er 49 år, og har malet det faktisk helt mange år. Så og nu er det som blevet mit faste job, kan man sige, at male fulltime. Og hvornår begyndte du at male? Ja, vi skal egentlig helt tilbage til børneskolen i 5. klasse, faktisk. Der malede jeg mit første maleri, og det har jeg stadigvæk hængende her i huset. Og ja, det var så dengang i 5. klasse, så skete der jo en udvikling, og pensen den blev nogle gange lagt på hylden, og nu, så kom den frem igen, men jeg har faktisk hele tiden været i gang, sådan, ja, mere eller mindre. Og inden for de sidste mange år, så er det blevet gradvist mere og mere, til det nu er fulltime. Okay, ja. Har du en uddannelse inden for malerkunst? Nej, det har jeg ikke. Min livsskole, hvor jeg har bare malet meget, men ikke noget uddannelse, nej. Hvordan kom du frem til din stil? Ja, altså, jeg synes selv, at det er en lang udvikling. Altså, da jeg startede, så var jeg meget bunden af det, som jeg så og skulle gengive det sådan nøjagtigt efter et foto. Så bliver man mere og mere løs af det her foto. Til sidst, så skipper man helt fotoet, og så gik jeg over til at lave mere færdige tegninger og brugte dem som input til mine malerier. Og så blev det skippet, så bliver det mere forenklet, så bliver det til små skitser, hvor det bare nogle og enkle streger, som ligesom mere som en slags notat heller en færdig tegning. Og ja, det blev så, men nu synes jeg, at det er mere fra hukommelsen. Så nogle gange tager jeg en tegning frem og bare ligesom opfrisker motivet lidt sådan, men meget er fra hukommelsen, og det bliver meget anderledes, og det bliver meget anderledes i udtrykket, eftersom at man kun tager det fra sit indre. Så der skal du ikke tænke så meget over, hvordan det hele nu ser ud, og man kan hellere tænke mere over farver og komposition og sammensætning det hele taget. Ja. Er det en bestemt kunstner, der har inspireret dig? Egentlig ikke, nej. Selvom nogle mener, at jeg ligner en kunstner, så er det ikke en bestemt kunstner alligevel, som jeg faktisk har haft så forbillede. Man oplever, man ser mig i kunst, og det kan man ikke undgå at blive påvirket lidt af. Men det er så ikke at tænke over nogle bestemt kunstner, der er i atelieret. Det gør jeg ikke. Hvad handler din kunst om? Ja. Nogle gange så hører jeg, da folk kommer ind på mine udstillinger, specielt her i Torshavn, hvor man selv sidder og får lov til at snakke med folk, så hører man tit, at de bliver glade for at se mine farver og mine kunster. Så det er hensigten også for mig, det er, at folk skal lidt blive opløftet. Jeg bruger mange stærke farver, som jeg selv udtrykker mange gange, at det er optimistiske farver. Så det er sådan, men udgangspunkt er altid i det færøske landskab, bygden på Færøerne, specielt de bygder, som ligger længere nordpå, hvor vi har mere høje fjelde og sceneriet, kan man sige, er mere storslået. Men jeg prøver jo ikke at gengive bygden sådan set. For mig er mere kompositionen i husene og fjellene
Man kan sige, at et fjeld, det er også for mig en slags figur. Det vil sige, at du kigger på fjeldet. Nogle fjelde på fjellet er meget sådan karakteristiske. Og husene så er bygget i de her små bygder, hvor i husene ikke står i lige linjer. Og det er sådan. Og så kan man vælge at sige, at husene måske er en slags skulptur i naturen. Så det er den vinkel, jeg tænker mig over. Så, men jeg bliver mere og mere også fri af bygden, og mere abstrakt måske. Hvad inspirerer dig? Hvad inspirerer mig? Mm-hmm. Det er mange ting, synes jeg, som inspirerer mig. Altså, det er lyset, det er meget lyset, men det er også farverne, og det er også, hvis man kigger op af, hvad hedder det på dansk, altså udmarsken, altså om efteråret, der er græsset er klippet, og det ligesom er i små felter op ad fjellet, så bliver der det her enormt mange farver i grønt, og det er noget som det jeg er meget kubistisk i mit udtryk, så jeg synes, at det kommer derfra faktisk, hvor det kommer fra den klasse natur. Hvad vil du fange i dine billeder? Lyset, eller? Ja, lyset, altså, ja, faktisk kan man sige, det er ikke så meget lyst, ikke det, kun det, men det er, ja, mere det at gengive og med nogle klare og lyse farver og der er kan man sige, en optimistisk et optimistisk maleri, kan man sige. Lyset det er kun en del af det. Altså, jeg gengiver ikke lyset sådan set, altså, men lyset på himlen, altså kan man sige, hvis du kigger ud i den færøske natur, så med det her, hvor himlen er meget sådan skiftende i lys, men det giver også det bliver nogle felter ned igennem her og der og ja, alle vegne. Det er sådan et slags puslespil af brikker, som jeg leger med. Og hvis man er interesseret i din billedkunst, hvordan kan man så kontakte dig? Ja, så kan man eksempelvis gå ind på Galleri St. Gertruds hjemmeside. Det er den mest nærliggende i øjeblikket i hvert fald, da jeg har en udstilling fra sammen. Ellers har jeg hjemmeside selv også, så man kan kontakte mig. Så kan jeg henvise til det nærmeste galleri. Tusind tak for interviewet, Finleif. Og alt det bedste. Tak. Og du må have det godt. Ja, lige måde. Tak. Hej.